Vi er til Military World Games i Rio de Janeiro i Brasilien. Her deltager omkring 6.000 atleter fra 88 forskellige lande, og de bor i landsbyer som den her bag ved mig. Der er tre af slagsen. Hvid, blå og grøn. I alt er det bygget 106 blokke med 1.204 lejligheder og plads til 7.190 mennesker. Når World Games er forbi, skal de mange lejligheder hos soldater og deres familier. Den grønne by her skal der også bruges, når Rio i 2016 er vært for de olympiske lege. Det er her, dommerne skal bo. Men lad os gå op og se, hvordan nogle af de danske atleter har indrettet sig. Velkommen til. Værelse 504. Det her femkampslandshold bor. Det her det er vores opholdsområde, hvor man kan sidde med sin computer. Man kan høre musik. Det her det er så altanen, hvor man kan få lov at sidde udenfor. Og der er faktisk internetforbindelse. Brian han sidder på internet her. Så har vi den gode udsigt med lidt grønt. Og så ellers hele opholdsområdet. Der er en stor tendens til, at man hænger flag op, hvor man bor. Og det kæmpe røde og hvide flag derhen, det er Bahrain, som åbenbart har et rigtig stort flag op. Og så kan man se Kina længere nede. Og et par gange om morgenen, så har vi oplevet, de er rigtig glade for morgengymnastik hernede i Brasilien. Og de løber i bar mave, og med kæmpe flag og banner. Og løber og råber kampråber og sådan noget. Og så kan vi gå en tur ud i køkkenet. Og det er så vores fysioterapeut, Peter, der hører til her. Herovre der har vi vand, for man må ikke drikke vand i Brasilien. Så der har man sådan en speciel maskine, hvor man drejer på neutral, og så skulle man få rent drikkevand. Og det her det er så Brian Dåsbjergs pokal, verdensmesteren i militær femkamp, som han vandt sidste år i 2010 i Holland. Og han er selvfølgelig for at forsvare sit verdensmesterskab. Men lad os gå ind og se på nogle af værelserne. Og herinde har vi Jimmy og Brian, verdensmesterens værelse. Som I kan se, så Jimmy, han er jo en gammel veteran, så han har sgu lavet en bivuak ind på sit værelse. Ej, det er gas. Det er os, der har gjort det. Og her i lejligheden, der bor vi syv, det vil sige alle femkæmperne. Vi har en pige og så seks herrer. Og der er fire værelser. Tre værelser, hvor man bor to og to. Og klimaanlæg. Og så er der jo mulighed for at åbne vinduerne ud til den dejlige natur. Og herude der har vi så et toilet. Det er ikke så stort, men der er det, man skal bruge. Men det var så vores hjem. Og vi må hellere se at komme i gang med at træne, hvis vi skal have nogle medaljer med hjem. Hej.